det er min shooter, bro. Jeg cruiser i en whip, det er ikke en scooter, bro. Jeg fucker ikke med dem, fordi de nogle rigtige hoes. Jeg fucker ikke med dem, fordi de zigger flow. Hvis jeg skulle lave en music video, og jeg havde unlimited cash, så kommer Drake lige pludselig ind. Jeg skal komme ind. Skal jeg lave sign og sådan noget der, og siger, smut nu der, bros. Er vi enige om, det er bedre at have Drake med i videoen, hvor han siger, åh, lad mig lige få autograph, i stedet for at få feature? Hvad får du mest clout for? Den dag, jeg nok klipper det af, kommer det nok til at være sådan den dag, hvor at jeg announcer en koncert på Royal Arena, og det shit bliver sold out den første dag. I don't wanna waste my time. Wish I step back, rewind. Bang, bang, blå blinker heller bare. Skubber ligesom jeg skulle bare. Ingenting er efter sig. Alting er det samme. Sæt de små, sælger Shufi. Fri er fri, mini fri.